Jeg har engang fået at vide af en arbejdsgiver, at vi prøvede at ødelægge det for de unge. Men det er jo faktisk det modsatte, vi vil. Vi vil gerne sikre, at de unge får en rigtig god oplevelse med deres første job på arbejde. Hej. Jeg hedder Nikolaj. Jeg kommer fra Jobpatruljen. Jeg kommer i virkeligheden bare for at høre, om I har nogle unge fritidsjobbere på arbejde. Det har vi. Jobpatruljen er en oplysningskampagne, hvor vi tager rundt til en masse fritidsjobbere hver sommer og prøver at oplyse dem om deres løn- og ansættelsesvilkår. Har du noget sikkerhedsudstyr, når du er på arbejde? Nej, men jeg har sådan plastikforklæde på, og så har vi sådan nogle handsker, vi kan tage på i tilfælde af, når vi skal vaske bestik, og der er skarpe knive og sådan noget. Okay. Vi gør det, fordi at, det er rigtig vigtigt for os, at de unge får en rigtig god start på arbejdsmarkedet. De unge, de er ofte sådan lidt overrasket over, at vi kommer og sådan tænker, nej, jeg fortæller det hele og sådan. Men vi får ofte skabt et trygt rum, hvor de har mulighed for at få de her oplysninger om hvordan det er at være ung på arbejdsmarkedet. Jeg tror, der er mange unge, der ikke kender de her regler her, med hvor meget de må bære og sådan noget med sikkerhed. Så jeg synes helt klart, det er en god ting. Jeg synes, det er en rigtig god idé, og de kan hjælpe de unge netop med at skabe den der tryghed mellem arbejdsgiver og de unge, fordi de er unge, og de tør måske ikke altid komme og sige, hvis der er et eller andet, der går dem på. Vi gør det, fordi det er enormt vigtigt for os, at de unge får en god start på arbejdsmarkedet. Uanset om man arbejder på en tank eller i en café, så er det rigtig vigtigt, at man kommer godt ind på det danske arbejdsmarked.